Rigtig meget af vores arvemateriale, det er identisk mennesker imellem, så vi har stort set det samme DNA. Der er nogle enkelte små forskelle på vores DNA, som altså er det, der gør os forskellige og giver diversiteten mellem forskellige mennesker. Og nogle af de her forskelle, de kan bestå af bare enkelte nukleotider, altså et enkelt bogstav, der er forskelligt fra person til person. Og så nogle forskelle, dem kalder man for single nucleotide polymorphism, forkortet SNP og populært kaldet for en SNP. Så det er altså et eneste nukleotid, altså et bogstav, som der er forskelligt. Så en person kan for eksempel rende rundt med et lille stykke af vedkommendes DNA, arvemateriale, og på en bestemt position, denne her, der har denne her person altså et G. En anden person har også sit arvemateriale, sit DNA, og samme sted, der kan vedkommende for eksempel have et T. Så der er altså forskel på arvematerialet lige præcis på den her position mellem den ene person og den anden person. Og de her små forskelle, de her små snips, de er altså med til at gøre, at der er forskel på os som mennesker, hvad for nogle egenskaber vi har. Vil man gerne vide, hvad for nogle snips man har, altså for eksempel om man har et G eller et T lige på den her position, så kan man bruge en DNA-chip. Og for at bruge en DNA-chip, der skal man have fat i, ja, først skal man lave noget PCR på sit DNA, så man får noget mere DNA at arbejde med. Så nu antager vi, at jeg gerne vil undersøge DNA'et fra en person, og jeg vil gerne finde ud af, ja, hvad er det for en base, der sidder lige på den position der, hvor vi ikke vidste, om det var G eller T. Jeg kan selvfølgelig se her, hvad jeg har skrevet, at det er T, men strengt taget så ved jeg det jo ikke ved bare at kigge på personen. Så jeg bliver nødt til at analysere det her DNA, for at finde ud af, hvad det er for en, om det er G eller T. Og til det formål, der kan jeg bruge en DNA-chip. Så sådan en har jeg lige taget med her. Den består af nogle forskellige brønde, og i hver brønd, der sidder der noget kunstigt DNA fast. Og det er altså mig, der har konstrueret det her kunstige DNA. Og det sidder fast nede i bunden af brønden her. Så tager jeg min prøve af DNA fra forsøgspersonen, jeg gerne vil undersøge. Og så klipper jeg det i stykker. Sådan lidt tilfældigt. Det gør jeg her og her for eksempel. Og der er nogle flere klippesteder. Selvfølgelig er det nogle længere stykker DNA, man kigger på normalt. Så der vil blive mange flere forskellige stykker. Alle de her stykker DNA, dem tilsætter jeg så ned til min DNA-chip her, og de ligger i noget væske og svømmer lidt rundt. Og de vil prøve at binde sig til det kunstige DNA, som er hernede. Og det er altså lavet sådan, at det lige præcis passer med, at det er komplementært til et stykke af det her DNA, som kommer fra forsøgspersonen. Og det er også lavet sådan, at det stopper lige før der, hvor jeg ikke ved, om det er G eller T. Så det her DNA, det vil altså lige bevæge sig lidt rundt, og så vil det ligge og binde sig til det kunstige DNA, sådan så vi nu har baseparringsreglen overholdt hele vejen igennem her. De her DNA-stykker, de er normalt omkring 50 baser lange, for at sikre, at det er en specifik binding, der sker. Det kunne jeg altså ikke lige tegne. Så de binder sig til hinanden. Baseparringsreglen er overholdt. Og her har vi den position, som vi ikke ved endnu, hvad er. Så vasker jeg alt det andet DNA væk ud med det. Det gider vi ikke se på mere. Og så tilsætter jeg nogle nukleotider, som er mærket med forskellige farvestoffer. Og jeg tilsætter også et enzym, der kan sætte et af de her nukleotider på den næste position her. Men de her nukleotider, de er konstrueret sådan, at der er kun én, der kan sætte sig på. Der kan ikke sætte sig mere end én på. Så den nye nukleotid, det vil sætte sig her på den næste position, og det vil selvfølgelig overholde baseparringsreglen. Så det vil være et A, der sætter sig her,
Og det her A, det er altså mærket med et sådan farvestof, at det simpelthen giver en rød farve. Så vasker jeg alt det andet væk her. Væk med det. Og så kommer jeg med min lommelygte, eller mit apparat, der kan se, hvilke farver der er. Og så kan jeg se lige her, hvor jeg undersøger fra den her position, jamen der er kommet en rød farve. Så det tyder på, at den her person har et T på den ukendte plads her. Altså den, hvor vi ikke vidste, om det var G eller T. Fordi det er en rød farve, der er kommet frem. Havde det været en gul farve, der var kommet frem, så havde det været fordi, at der i stedet for havde stået et G her. Det kunne være en anden person. Vi puttede vedkommendes DNA på. Hvis der i stedet for var G her, så ville der have sat sig T herovre, og så var farven blevet gul på den her position. Teknikken her, den kræver selvfølgelig, at man ved noget om arvematerialet i forvejen. Altså man kender hele den her rækkefølge ind til der, hvor vi ikke ved, om det er G eller T. Og udover det kan man også bemærke, at de her fordybninger, jeg tegnede, de er altså mikroskopisk små. Så man kan have op til 200.000 forskellige af de her fordybninger på sådan en chip. Så man kan altså undersøge 200.000 forskellige små variationer, forskellige snips i en persons arvemateriale, bare med sådan en enkelt chip. Så på den måde kan man få ret meget genetisk information ud af sådan en lille chip. Og det kan altså være rigtig nyttigt, for eksempel inden for sundhedsvæsenet, eller hvis man i øvrigt er interesseret i, hvad for nogle egenskaber man har med hensyn til sygdomme, eller hvad hedder sådan noget, hvor god man er til forskellige sportsgrene, eller hvem man er i familie med, den slags. Så det var lige kort om DNA-chip. Hej hej!